Stop nu! Jeg snakker med N-O-G-L-N-A-N-D-R-E andre. Jeg er på 0 nu, så lad os prøve lige at se. Jamen, ja. Ej, Jonas. Ej, det lykkedes, for en gang skyld. Ja. Nu er der to sager. Ja. Jamen, så kan I også det spørgsmål til ham, jo. Ja. Sådan, ikke? Kendeskabet. Oh! Ej, Mathias. Kønne hest. Vil du gøre en bapæse, Mathias? Ej, Mathias, skal du ikke lade det her på Discord? Jeg vil gerne se, hvordan den ser ud. Kønne hest. Hvem fanden er det? Ja, det vil jeg spørge om. Åh, nej. Jeg kan lide, som om jeg snakker, og jeg læser bare sådan, jeg er ligeglad. Nu er der 5 inden. Okay. Lige nu har jeg beviset på, at vi ligger nummer 1. Ej, der er 5, der ser med. Ja. Men det, du kan da også join, I kan også join mig jo i det her spil her, jeg spiller. Men... Nej, så kan jeg lige, det er en god lallet til lige at gøre noget. Du. Venlig. Hvad er det, der ringer? Venlig. Jeg har ikke sådan. Sådan der, YouTube. Åh, 17 inden. Okay. 17. Yeah. Der er nogle fine gule ting, du har. Det er den med. Ja, det er også den. Det er ikke de flere kønne at subscribe. Please. Mit damme der. Please, Josef. Det er bare held. Shoot. Altså i det her spil, jeg spiller, der er en privatserver. Nej, Josef, jeg er... Kønne hest, you invite you to the best, you invite you to the what? Best. Hvordan kan det være, at vi holder seertallet, når jeg er inde, men når det kun dig streamer, så er vi nedad, eller du nedad? Det er nok for det, jeg synes, jeg ser cute ud. Ej. Altså der, hvor de skriver noget andet i stedet for. 61 nu. Ja. Hej Elias. Du ligner min mentor, hvad? Hvad ligner han? Ja, han ligner en, der er løgn, okay.
Jeg kender lige noget tøj frem, fordi så skal jeg lige bade nemlig. Hvor fanden skal jeg stille min telefon? Hvor op af her? Hvordan ser der du og din ven eller og hvad? Ven, eller hvad han nu er. Hvad er mig? Hvad har han nu gjort? Du ligner min venstreklunk. Okay, det var ondt den der. Du ligner min ven. Ja, hvem skulle man ellers ligne? Man kan også ligne sin... Ja, jeg ved ikke hvad. Hvad er det nu? Du ligner min ven. Ikke nogen har ven. Ej, har du set den der med alt? Rasmus har skrevet, du ligner min venstre klunke. Du græm. Ja, tak for lort. Du græm, Elias. Han siger, du græm. Tak for lort. Nu kommer din ven ind. Eller nu kommer... Kig lige døren. Hej ven. Hej. Kig bag dig, Elias. Seriøst. Kan du svare på spørgsmålene imens? Jeg er væk. Der er ikke bag dig. Elias, oh my. Du så ingenting. Skal du have noget hyggepølse, eller hvad venter du på? Hej, hej. Jonas, du svarer bare på spørgsmålene imens. Jeg er væk. Jeg skal i bad. Ja. Og jeg håber, de svarer pænt, for ellers så kommer jeg efter dem. Ja, men det skal du ikke lige pause, men kan du ikke lige pause, fordi det er ret irriterende at høre på to ting. Sådan der. Ja. Har du en sygdom? Mig? Hvem snakker du om? Elias eller mig? Ja. Mig? Snak. Hvem tror jeg, han snakker med det? Sige hamburger. Hvem fanden tror du? Spurgt. Jeg siger bare spurgt. Dig. Jeg siger spurgt. Ja, jeg siger... ja, jeg har en sygdom. Eller hvad laver du? Og hvad så? Jeg har en sygdom. Og hvad så? Du lyder som en omvendt ko. Og tak for lort. Du lyder som... Hej. Selv tak. Oliver, du er grov. Ja, Oliver. Du er grov. Hør på Vinter. Han er ret. Han er fattig nu. Hvad er det for en sygdom? Det er en sygdom, der er separat per rejse. Du kan søge det på YouTube. Nej, jeg mener, du kan søge på Google. Og jeg har også en hjerneskade. Det er en hjerneskade, som man er født med. Altså, tænk på den måde, at du kan forstå, altså sådan, din hjerne sådan er fuld udviklet. Men det med separat parates hjerner, ikke? De deres hjerner, vores hjerner er ikke fuldt udviklet. Jeg kan godt lide dine briller. Tak. Spurgt! Hello? Yes, hello! Motherfucker. Oliver, du er grov. Ja, Oliver.
Er du til mænd? Nej. Hvad fuck? Hey, han kan ikke gøre for, hvordan han ser ud. Ja. Ja, der er en, der har faldet noget. Sporet. Kan du sige hej? Hej. Jamen, jeg skulle aldrig have været herinde, mand. Jeg skulle aldrig have været Oh my god, hvorfor? Du ligner en, der er til mænd. Sport. Tak. Jamen, jeg begynder... Jeg kan ikke blive ked af det lidt. Det er bare... Ja. Ja. Sport, siger han. Måske du skulle tage ned i jobcenter og få et arbejde. Sport! Hvad vil du tale? Vil du være min ven? Ja, ja. Ja, det vil jeg da gerne. Det må han selv bestemme. Ja. Jeg går i klasse med... om dit Adam. Ja, Olli. Ja. Okay, hvad hedder du? Jeg hedder Jonas. Ej, stop nu, Mathias. Seriøst, stop nu, Mathias. Jeg gider ikke at blive kaldt det. Altså, jeg vil blive kaldt mit eget navn. Kan du kvitte det så? Altså, du gider da heller ikke at blive kaldt noget andet, vel? Lad nu være. Altså, jeg gider ikke. Se, nu tror jeg, vi er ved at se fordi på grund af dig. På grund af, du skulle sige det der. Du ligner mit blomster, din Adam. Din Adam. Eller... Du ligner min blomster, din Adam. Adam. Ja, stop. Ja... Lyt til 4-4. Folkens, ja, 4-4-4. Ja, lyt til 4-4-4. Hun har fattet noget. Ja, hun ved, hvordan man skal opføre sig ordentligt. Eller hvad behandler andre mennesker. Du ligner min vinterklunk, og den har det ikke så godt. Åh, kæft. Ved du godt, at det man ser af mig selv? Tror du ligner min vinterklunk? Stop, folkens. Ah, men seriøs. Ja. Nu dropper jeg ved at se jer. Amen. Jeg kan mærke, at jeg begynder at blive ked af lemmet. Har du lige hørt, hvordan... Har du lige set i stjernen, hvordan folk sviner mig til? Altså, jeg vil snart ikke være med i live mere, fordi, altså... stop nu. Oliver, fuck dig selv. Fuck dig selv op på røven, altså. Hvad skal du weekenden? Det ved jeg ikke. Måske live med Elias, måske. Jeg ved det ikke. Ikke tag dig af deres snak. Det er bare tomme ord, som kommer fra tomme hjerner. Du er god nok, som du er, min ven. Åh, tak. Du kan tage stoppe et sted, hvor solen aldrig skinner. Hold kæft. Hvad skal du weekenden? Jeg har lige svaret på det.
Jeg ved det ikke. Måske lap med lige, jeg ved det ikke. Det må man ikke sige på live, men okay. Jo, det kan. Jo, det kan, fordi det er ikke på, det, han er ikke live på sin computer. Han er live på sin telefon, og man kan godt høre det. Folkens kan jo ikke engang stave eller lave sætninger, som griner, som giver mig mening. Jeg er 14, jeg er 12, okay? Hej Audub, jo alle sammen, og venner, og Elias. Hvor gamle er du? Jeg er 19. Jeg er 16, okay. Hvor gamle er du? Jeg har lige svar på det, Pinky. Jeg er 19. Stop the cap. Nej, bro, jeg kapper ikke. Jeg er 19. Jeg ved sig i 7. februar 2005, så må du selv regne det ud. Ups, sorry. Jeg hader mig selv. Nej, du skal ikke have dig selv. Du er god, som du er. Du er en god fyr. Nej, du... Ja. Du er en god fyr, eller pige. Hvor er Elias? Han er lige bad. Du er ikke Elias, vel? Ligner jeg Elias? Nej. Hvorfor? Hvor er Elias? Han er i bad, har jeg lige sagt. Aner ikke, hvor gamle folk han er. Men lyt lige, når den voksne snakker. Jeg er 25 år. Ingen af jer fremstår seje eller noget som helst. Ingen stil ved at sige, sidde og svine et andet menneske til. Ja, præcis. Præcis. Præcis, Lord, præcis. Okay, tak. Jeg fatter ikke, hvad du kan se i ham. Albert, hvad fuck snakker du om? Halløj, Tommy Whistler. Hej, søde, Albert. Hej, Pinky. Hej, Pinky. Hej, Smag, Oliver. Jeg er... Jeg er da god nok. Jeg siger ikke noget. Nej, 4-4. Du er god nok. Same. Nej, Oliver. Det er dig, der hater. Jeg fremstår derimod som små idioter. Med en tvivlsom fremtid på den måde, I behandler ham på. Jeg er lige præcis. Det siger jeg også. Lige præcis. Ja, nu er helt galt. Du får bare et gratis pet, Mathias. Du får bare et gratis pet. Hvis du skal være god. Okay, Google. Tæt, Jonas. Ja, jeg skal lige mye.
Jeg kan spørge Elias. Nå, okay. Hallo. Hallo, Fie. Hej. Elias, jeg overvejer guldlappen. Det kan du bare gøre. Jeg overvejer guldlappen, Bruna. Der var det, Bruna. Der er ret mange hater i den her tæt. Jeg kommer til min nummer. Oh my. Læsser at jeg kom ind, så er der bare haters. Men mens rigtig mange med mig. Der er bare en jo værre tilbage. Elias kan heller ikke lide dig. Alberte, hvorfor ser du Elias heller ikke lide mig? Lide mig? Er det sandt, Elias? Hvad kan du ikke lide mig, Elias? Jo. Alberte skal være. Jeg kan da godt lide, Jonas. Vi vinder. Alberte skal være. Sig til Elias, at jeg har været en rigtig sød mod. Sød mod dig. Nej, du har, Alberte. Elias, hvad hedder han om, der snakker imens, at du var væk på din livestream, Elias? Jonas, ikke andet. Altså. Hej Elias, hvad hedder ham, da du snakkede imens, at du var væk på din livestream, Elias? Altså der er ikke bare igen, der skriver her. Ja, det er mig, Jonas. Jeg har også været rigtig sød mod dig, det vil jeg da sige. Har jeg været sød? Ja, det vil jeg er lidt ligeglad. Men det er skrevet mute. Jeg får spørgsmålet. Altså, jeg blev nødt til at mute dig. Altså, jeg blev spat. Af hvad? Nej, vent lige, jeg kan bare skulle den. Sådan der. Nu kan du se live, men jeg kan bare. Jamen, jeg skulle bare hit nu. Hvad hedder I Roblox? Elias. Ja. Til hvad? Hvad siger du? Jeg kommer tilbage igen. Der er en hjælp, der skal hjælpe med værktøj. I svar bare på spørgsmålet. Jeg skriver til jeres sanger til chatten. Hvad hedder I? Det hedder Mongo 1 og Mongo 2. Sporet, altså hvad? Altså, på game 1. Altså. Har jeg været så? Ja, det har du. 4-4, ja, det har du. Facebook, Winter is out. Okay. Hej alle sammen og venner. Jeg går live om ikke lang tid nu. Har jeg været sød? Ja, det har du. Du har været en engel. Nej, Albert. What? Du har været nødvendig for. Nej, Albert. Jeg har været sød. Ja, tak, nej. Du har været den ondeste ved hvad? Hun minder mig. Det er kun. Ved du egentlig, hvem Fie er? Stop the cam. Så mener han. Stop the cam? No, det betyder stop en. Stop en liv. På en samme måde.
Albert, nej. Elias. Ja. Hvad er det, der er privat på din livestream, Elias? Åh, er det fordi, jeg får snaps? Det er nok derfor, jeg forsvinder sådan lidt. Så, super. Ja. Er det ikke lige meget? Lige meget! Lige meget! Hold nu dit kæft, lige meget! Du hater Albert. Nå, hader. Jeg troede, der stod hater, og jeg tænkte, hvad? Det betyder, at du hater på Albert. Altså, du siger grimme ting til Albert. Shut the fuck up. Shut the fuck up, you motherfucker. Jeg kunne også fucking bruge det der ord der. Fordi det er sjovt. Fordi det er fucking sjovt, okay? Nej, Alberte, du driller. Jeg hater ikke din Adam. Din Adam. Okay, Alberte, jeg hater ikke din Adam. Ilia. Ja. Det er mit navn, vil du købe det? Ja, vil du købe hans navn? Hej Elias, hvem var det, der kom ind ad døren? Hvad? Rasmus, Elias? Ja. Lol. Hej Elias, hvem var det, der kom ind ad døren? Elias, jeg bare vil gerne spørge dig noget, tror jeg. Elias, oh my god. Hvad nu? Hvad hedder du på Snap, som jeg kan sende en pakke? Hvad hedder du? Hvem? Til hvem? Oh my Jesus shit. En pige eller en dreng, Elias, tror jeg, der er nok, måske. Hvad hedder du, Roblox? Mig eller Elias? Mig eller ham, der sidder lige, der er lige ved siden af mig. Den grimme. Er det den cute, eller den boobs-agtige? Nej, det er vist mig, fordi Elias er fuld med webplayer. Ja. Ja, jeg er sgu da lige glad med alt. Du snakker om, du gerne vil have en pakke. Jeg har ikke snakket om nogen pakke. Nå, nu er vi inde på to. Nej. Nej, men det er... Okay. Hvis I vil have mig på Snap, så gå ind og kig på mine tidligere videoer. Der har jeg lavet en video. I læser mig ikke klippe til mit spørgsmål. Okay, jeg kan godt lide, der er folk, der skriver i kommentaren med... Okay, jeg skal lige til... Jeg kan godt lide, der er nogen, der skriver i kommentaren med, der var nul, der så med. Hvem vil gerne knippe Mathias' bedstemors vise? Jeg kender du Mathias super. Hej Sofie. Hvad laver du? Jeg laver stadig livestream, som jeg plejer. Oh my god. Ja.
Ja, man kan høre det inde i den første chat. Ja. Ej, Jeppe, ja. Må jeg drikke den? Nej, jeg vil gerne være inde. Nej, nej, jeg er bare, han er godt af det. Nej, jeg er sgu ikke godt af det. Det kender jeg med Elif og Elise. Elise, ja, Elise. Elise. Den var ny. Hvad er det sammen? I skal... For nu er, nu er, er Elise kældende Elise. Hvem? Og ja. Hej Tommy Whistler. Hej Sofia. Sofia. Har du det? Ja, no shit, der har vi, der har vi alle tre. Elias, hvordan skal jeg sende din den pakke til dig, du vil have en pakke? Det sagde du i en YouTube-video. Elias, der er ingen, der... Du har prøvet at søge Mathias Super. Elias, der er ingen, der... Hvad mener du? Nej. Nej. Nej, der skriver, Elias, prøv at søge Mathias Super. På YouTube. Troede, der stod spurgt. Så vi kan ikke godt være venner eller ven eller veninder. Nej, det var ikke til mig. Jeg holder lige kæft med det. Sofia, er du en pæn dreng? Jeg spørger Sofia selv. Hvad, hvad tror du selv? Hvis du, hvis du siger ordet Sofia, hvem, hvad tror du så? Pige eller en dreng? Jeg er en pige. Åh, du er ikke særlig sjov lige nu, Mathias. Mathias, du er ikke så særlig sjov lige nu, så bare... Så bare sut den, altså. Sæt din fast pick. Nå, hvem vil gerne se mig spille noget Roblox? Jeg vil gerne. Okay. Hvem? Skriv et i chatten, hvis I gerne vil tage mig at spille Roblox. Ja, jeg skal lave weekend næste år, den er hej. Men skriv et i chatten, hvis I vil tage mig at spille noget Roblox. No, fuck ja. Åh ja. Der fik du bare intet svar. Men det er så med spam. Det er pisse i den. Jeg er selvfølgelig en gang. Ja, det ved jeg ikke. Men det er så med spam. Men kan du gøre mig, kan du gøre mig mod, så kan jeg, så kan jeg tage mig op med det. Så kan jeg tage mig op med det, for at skrive til den. Åh oh, ja. Et, jeg er ikke pædofil.
og 2. Jeg er ikke pædofil. Det er jeg i hvert fald heller ikke, og det bliver ingen af os. Men det skal jo ikke stoppe med, at jeg kan blive pædofil. Jeg kan ikke lide det. Hej Elias, du ikke også måske live igen i weekenden. Nej, desværre. Du kan virkelig godt lide, at det er mig. Og jeg kan ikke sætte dig på det. Hej Elias, er du ikke også måske live igen i weekenden? Hvad Elias? Nej, det er jeg ikke. Der er jeg ikke tid. Nej, han er træt med sine damer. Undskyld, hvad? Der var intet svar der. Oh, ja. Jeg vil lige sige, at hvis I ikke vil, så er det så I lige som en af. Hej Elias, har du ikke set den magiske klub, eller musical på Bornholm? På DRTV? Jeg er ikke med i en film. Ja, hvorfor ikke? Tror jeg ikke, jeg kan. Det kan jeg ikke. Nej. I er begge to brødre, for jeg lige grimme. Tak for lort, Albert. Ja. Ja. Tak, din idiot. Nej, jeg sagde tak for lort, Albert. Ja. Let me go. Albert, har du ikke noget andet her til end at fucking... end at fucking vand, den er fucking chat. Den er fucking mongol. Ja, nu går de ud. Elias, undskyld. Elias, undskyld, jeg min kone har den anden. Hej Elias, kan du prøve at grine? Du kan godt lide at vise dine gule tænder. Hvad mener du? Jeg troede, at han mente, du kan godt lide at vise dine gule pik. Du kan godt... Nu er det på dose her. Nå. Hej Elise, flere. Nej, hej Elise her. Nu er det på 0 igen. Der er ikke så mange, der ser med nu. Boat. Han er fuld. Det er derfor. Fuck dig, Mathias.
Så gå på toilettet, og så stømme hovedet på toilettet, og så jeg vil sige... Tak. Nej, jeg sang til Mathias. Jeg er oppe i hovedet på dig, jeg. På papir står jeg over her. Ja, men jeg kan ikke love, at den bliver tørt ned. At den bliver tørt ned. Det er din sjov, der begynder fra mig. Jeg tror, du sagde bare begynder. Jeg tror mere, han er til. Hvad er det? Nej, sgu det. Ja. Vil I se min kvart op, du tænker? Ja. Jeg fik det til noget. Tak. Er du en tis? Nej, det er jeg altså ikke. Jeg tror, hun minder mig. Nej. Nej, jeg er ikke autist. Nej, jeg er ikke autist. Det er bare min hjerne, der opfører sig sådan. Det er noget, jeg har med min hjerneskade, okay? Jeg det kan jeg jo gøre på, vel? Jon, har du set, hvad der er en, der har skrevet i kommentaren til sidst? Din briller er ret sejt, tak. Det er det, jeg mener. Det jeg mener. Jeg bliver kaldt autist. Jeg bliver kaldt handicappet, hvilket jeg er. Men jeg bliver kaldt fucking handicappet psykopat. Og jeg bliver kaldt handicappet... jeg bliver kaldt handicappet autist. Jeg bliver kaldt handicappet... handicappet spasser. Jeg bliver kaldt... fucking handicappet spasser og fucking handicappet spastiker. Og jeg bliver kaldt en ordspasser. Så det er lige som mig. Det er ret. Ja. Ja, men jeg kan... Ja. Nej, jeg kan ikke stoppe. Mathias, jeg kan ikke stoppe. Jeg kan ikke stoppe, Mathias. Jeg er ikke autist, Mathias. Nu holder du op. Det har jeg ikke sagt. Jeg er ikke autist. Jeg er ikke autist, Mathias.
Jo, jeg har, Mathias. Du kan da søge på fucking Google. Det er rart på Ræse. Søg på YouTube og grønne med Google Ocean. Jeg kan ikke høre, hvor grimme siden du siger, du er fra 1 til 10. 0. Jeg vil sige 1000. Jeg siger 1000 ud af 10. Jeg siger 1000 ud af 10. Nej, han er fra 2010. Nej. Nå? Jeg er ældre end dig. Jeg tror, jeg er ældre end dig. Nå ja. Det er rigtigt. Det synes jeg om dig selv. Jeg er fra 2006, så er det blevet fra 2008, så. Nej. Jeg sagde, du var 2 år ældre end mig. Nej, jeg... Vent. Vent, jeg er 2005, men 2006. Så vil jeg bare være 1 år ældre end dig. Nej, jeg kan stadig være 2 år ældre end mig, på grund af, jeg er fødselsdag i februar, og du er fødselsdag senere. Jeg er fødselsdag i september. Ja, så jeg bliver, ja. Jeg synes, du er en 7-tal. Så fik du den, Elias. Ja. Der bliver større, at jeg synes, du er en 7-tal. Hvad mener de med det? Der er ikke, det er ikke til dig, Elias. Det er til ham, den anden mærkelige mand. Nå ja. Fuck dig. Fuck dig selv et fucking hul. Dø, døl. Fucking dø, mand. Fucking dø. Hvad mener du? Ja, og hvad så? Altså, ja. Nej, jeg kommer ikke i direkte fængsel. Jeg kommer i fængsel for mit specielle behov. Gå tilbage til det stående hul, du kom fra. Fuck dig selv. Det med sig. Altså, kan du bare fucking gå? Altså, det var fucking... Altså, jeg blev mobbet nok i forvejen. Så, ja. Jeg har fucking vant til det. Så bare kom ind. Altså, så bare kom. Altså, sig alt det, du vil. Altså, jeg er fucking lille. Jeg er fucking vant til det. Jeg er vant til det. Ja, hvor med det der? Men det skal jeg da altid. Også Nicky. Hvor gammel er du, siden du ikke kan snakke? Jeg er 17. Men det er fordi, jeg sidder og spiller Roblox imens. Og jeg laver nemlig ikke andet. Det er nemlig godt regnet ud, til det I tror. Og det er det spørgsmål, jeg hører på.
Okay, det er spæst. Det er virkelig at høre på det. Det er helt sindssygt. At det er trykket og trykket og trykket, det er fucking irriterende at høre på. Den der. Det er den mærkelige mand, hvis den er. Har du ADHD? Mig eller det? Hej, Røbølle. Og du hørte det godt? Ja. Ja. Hvad er det? Snakker du til mig eller Elias? Er det mig eller Elias, du snakker til? Ja, han er pisse grim. Hvem? Elias eller mig? Kom der eller mig? Kom der eller mig? Ja, jeg snakker til dig. Mig? Snakker til mig, Bane? Synes du, jeg er grim? Er jeg grim alene? Er jeg grim, Elias? Hvad er Elias? Mm? Synes du, jeg er grim? Ni. Nå, det synes jeg bare, du må. Det synes jeg ikke. Søb, nu må jeg tage mig en pædofil. Jeg er ikke en pædofil. Han er også grim, men det er ikke ham, vi snakker om. Hvorfor kalder han mig grim? Du er pæn, som du er. Tak, hvis du snakker om mig. Men hvem snakker du om? Mig eller ham der, Elias? Hvem snakker du om? Mig eller ham der? Mig eller ham eller Elias? Elias, kan du ikke? Kan du ikke udelukke ham, der er seriøst? Hun fucking giv mig trip. Og det er ikke til dig, Lina. Ja, no shit. Nå, Jacob, hvem snakker om mig eller Elias? Hvem synes du er pæn som han er? Mig eller Elias eller ham der? Mig eller ham der sidder lige til venstre for mig? Eller er til venstre? Jeg sidder til venstre for mig. Nå, der er 0 inden. Stop.
tak for det, du udlevede af dem, Elias. Ja. Jo, jeg pisser med jer. Det er mobbe med det her. Og siger jeg ikke dem. Jeg føler, at det er meget udlagt. Ja. Jeg har også snart været live i en time. Jeg skal også snart have spist. Jeg skal ikke bare lukke livestream ned, så. Jamen, jeg føler, at den her livestream er sådan lort, fordi jeg bliver, altså, for lidt siden var den rigtig søde mod mig, men så begyndte det bare at blive, bare blive hate for mig, altså. Ja. Og så begynder Mathias også. Jeg lever ikke. Hvad fuck lever jeg om? Det med autist, det ved jeg ikke endnu. Men jeg kan ikke blive udredet, fordi min bror er min hjerteskade. Jamen, jeg kan ikke. Jeg kan ikke blive udredt på grund af min hjerteskade. Jo, det er. Elias, tror jeg, lever, eller? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg er lidt ligeglad. Jeg hører alligevel ikke efter. Nå, men prøv at se her. Prøv at tage på min skærm. Nu kan jeg lige... Nu kan jeg lige ind her. Og så siger jeg... Hvad gør separat på rejse med? Og så... Og så kopierer jeg lige. Prøv at høre med det. Forstår du den? Kan du sige hej Christian? Christian? Hej Christian. Hvad er den? Jeg har været live i en time nu. Nej. Ikke nu. Jo, jeg har. Nej. Der står en time. Nej, der står 59 og 40 sekunder. Nå, hos mig står der en time. Jeg kan gøre ikke stop nu. Altså, jeg kigger ikke mere, men det er pis. Jeg tror, at den her lap var omkring at svare på spørgsmål, ikke helt.
Ja, I know, men... I know. I know, okay. Okay, again. Kan du sige hej, Christian? Okay, hej, Christian. Kan du bare stoppe den op nu, fordi nu, den hopper ned på Kan du sige, at Mathias er den bedste? Ikke noget andet sådan. Ja, begge. Hvad? Jeg skal jo sige til Lea. Det ved jeg sgu ikke. Jeg vil sige, at jeg synes, at det er den bedste. Oh my Jesus Christ. Hvad? Hvad er det ikke? Jesus Christ. Jeg sagde hvad? Jeg fik det til Chili Christ. Jesus Christ, man. Har jeg 85 på min snap? Jeg har 85 på min snap, tror jeg. Jeg glæder mig til dem. Kan tiden ikke gå for det over? Hvad dag er det i morgen? Fredag. Ja, det er lige gennem. Har vi ikke linjefag hele dagen? Jo. Jo, ja. Pis. Gider jeg ikke. Ja, jeg har jo sport hele dagen. Jeg har kun linje hele dagen. Ja, det er jo afgået syg dag. Jo. Han så skulle ikke syg ud, da han så derovre, jeg gik forbi, der så han skulle ikke syg ud. Ingen, hvad mener du? Okay, han er syg i hovedet, men... Hvad? Det er august, August. Syg over hovedet, det er han sgu. Ah. Og lige gennem, hvor jeg trampede med ellers. Ja, han er fint nok. Kan du da blive august? En gang med, men han er fint nok. Men ikke altid.
Hvad så altså? Vent, hvor er jeg live? Vent. Jeg gider ikke, hvad jeg er for min computer. Nej. Altså, ja. Og hvad så? Altså, det er... Altså... Det gider jeg ikke svare på. Har jeg? Hvorfor er det? Ja. Ja, hej igen. Ja, hej igen. Yay, hej igen. Du er inde igen. Han skulle have spist, eller ja. Det ved jeg. Ja, det ved jeg. Det ved jeg! Ja, det ved jeg. Jo, sikkert. Ja, men jeg bare, altså, jeg bliver bare fucking ked af den om morgenen, jeg bare, altså, på grund af min sygdom, så er jeg bare fucking blevet med, på grund af min sygdom og min hjerneskade, så er jeg blevet, ja, så, ja, og det er fucking net her, jeg bliver bare fucking mobbet, og han er mobbet. Ja, og jeg har min hjerneskade. Ja. Det er fordi, jeg kan ikke få min hjerneskade. Jeg kan ikke gå på, at jeg siger de ting, det er op i min hjerne, som der, det er ikke mig, der gør det, er min hjerne, der gør det. Det er der, men det er bare, det er svært at klare, men jeg kan ikke tage med om det. Det er også lidt sørt. Ja, ja, det er din mening. Hvad? Ja, har I prøvet at blive
Har I nogensinde prøvet at blive mobbet? Hvor er Elias? Har han noget at spise? Okay. Nej. Hvad laver du i din fritid? Jeg sidder og spiller computer, og jeg overvejer at starte på YouTube. Jeg overvejer at starte på YouTube. Jeg overvejer at starte på YouTube, ja. Og min drøm er at blive lidt så kendt som Elias. Går du til noget sport? Nej, jeg har gjort. Jeg har gået til sport, jeg har gået til svømning, jeg har gået til floorball. Ikke lige nu. Nej. Venlig. Jeg har været med til DM i skydning. Jeg var med til DM i skydning. Okay? Var du god til at ramme? Er du god til at ramme? Følg dig med i chatten, altså. Ja, fint. Okay. Ja. Jeg blev glad, hvis I... Ja. Nå. Ses. Jeg ses. Jeg blev glad, hvis I ville... Subscribe til min kanal, for jeg overvejer at starte på YouTube, tror jeg. Hvis I gerne vil se mig på YouTube, så vil I. Ja. Skal jeg? Jeg har ingen.
Hvad synes du, skal jeg begynde på YouTube? Skal jeg begynde at lave YouTube? Ja. Okay. Nå, Oliver, men Oliver, hvad laver du i din fritid? Hvor lang tid vil du streame? Det vil jeg ikke. Jeg kører MTB. Hvad er MTB? Hvis jeg må spørge. Mountain bike. Okay, sejt. Pis. Ja, ja. Nej, men det jeg hedder Jonas, og ikke Jonas Finko. Nå, men så er jeg gået lige ned. Men så er jeg gået lige ned og spiser. Nå, men så er jeg gået lige ned og spiser, og så kommer jeg tilbage.
Nå, jeg tror, jeg slutter af på den live stream her. Jeg tror, jeg vil slutte af for den her livestream, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tak for alle kommentarerne. Nogle af dem var dårlige, nogle af dem var onde, nogle af dem var gode, og nogle af dem var sjove. Okay. Så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med på den her. Hvad så? Ses i næste video. Hvad fanden er der kører sådan?